bedste skovøver i Santiago, som vi har set. Virkelig hardcore. De tager altså 3 døgn mere, 80 km mere, og ender herude på Finisterre. Og det er også det, vi gør med vores rejse, med den her kolossale udsigt ud over Atlanterhavet. Altså udenlandet. Det er både verdens ende, det er også udenlandet at kigge ud over. Det kan jeg godt lide. Det synes jeg er et passende sted, vi slutter. Nej, hvad mener du? Det kan ikke være meget mere passende, vil jeg sige. Nej, vel? Nej, der har du tænkt dig højere. Det er dramaturgi, ikke? Fuldstændig. Godt. Ja. Tak for nu. Selv tak. Godt, ja. Lige nu, Jørgen, der vil jeg sige, at min ærgelse over, at jeg ikke var med, den er overskygget af, hvor dejligt det har været at se dig igen. Og hvor rart det har været at se klip for den tur. Og få en inspiration til selv at tage afsted i dag. Jamen, Hans, det har været så dejligt at dele det her med dig selv, om det er bagefter. Ja. Fordi jeg er meget ked af, at du ikke var med på det, men jeg havde så meget, som du kunne høre, jeg havde lyst til at dele med dig. Ja. Men ligesom om jeg har fået lov til at dele det med dig alligevel. Tak for en god tur, Jørgen. Selv tak. Og så fortæller du mig, hvor kører jeg så hen nu? Vi skal bare lige ud. Det er alt, hvad jeg kan sige til dig. Okay, så kører jeg indtil jeg hører noget, så kører jeg lige ud. Ja, det er helt rigtigt. Super. Ja, tak. Ja. Færdig?